fascineret af udelivet og drømme og specialistting ned, til vi holder en håndværksgruppe inde. Så starter vi også med dronen. Vi 3D-tegner det. Vi koder med Excel, så der ikke er nogen varer, vi mangler. Det vil sige, at alt ligger på pladsen. Vi er utroligt struktureret og planlægger det hele fra start. Så også som en formular, hvor vi får din adresse, og måske også en lille skriv, hvor der står, at jeg skal have bygget 100 kvadratmeter terrasse, eller måske helt fra start, jeg har en have, men jeg ved ikke, hvad jeg skal med den. Så har du telefonisk kontakt med en fra kontoret, og så laver vi et møde, hvor vi er med en drone. Med dronen, der får man at vide alle detaljer, så der er ikke noget uforset, plus vi kender også alle kodehøjder. Ofte så er haver ikke lige, at vi får alle detaljerne med. Efter man har været på dronen, så mødes man online, og der sidder I måske har I forberedt jer som kunder og sagt, de her 5-6 cases fra hjemmesiden, dem kan jeg godt lide. Okay, så ved vi, det er den vej, vi skal. Så sidder vi cirka sammen med en team online og drømmer og siger, jeg har den store fest eller et bryllup, og forhåbentlig lidt glæde inde i det der teams møde der. Det er ofte meget hyggeligt. Og efter det, så går der cirka en uge, så har man en skitse. Den skitse er en til en, hvad der kan bygges. Og derefter laver vi et tilbud, som vi går igennem hos jer eller hos os.